Ja, det er dejligt. Ja, det er dejligt. Ja, det kan godt være, der kunne tage mad. Ja, hurra, det er god mad, det her. Det er god mad, mor laver til dig. Hva? Det skal en ikke forstå. Nej. Han skal jo lære det. Ja, men den der skal ikke blive ved med at blive derinde, du. Det er første gang, han får fast mad. Nej, jeg har forsøgt med grød, men det har han ikke vil have. Nå, nej, men det her, det er da mere fast end det der Første gang, han grødlort. får rigtig grøntsager. Ja. Det er første gang, han får grøntsager. Og skal vi bare konstatere, at gulerod kartoffelmos, det kan Christian godt. Ja. Men det kan du godt.